Jeg har fået fat i Claus Andersen fra Vejle Omegns Biavlerforening. Og Claus, I har jo stillet et spørgsmål omkring, kommet med et udspil omkring uddannelse af biavlere, og ja, hvad er baggrunden for jeres idéer og jeres forslag? Jamen, baggrunden er, at vi var nogle stykker, der var på Gormanston sommerkursus i Irland. Meget spændende konference, som i hvert fald kan anbefales alle, som har lyst til at tage derover. Det foregår selvfølgelig på engelsk, det skal man lige huske på. Men hen over lidt forskellige foredrag og i pauserne og hen over et par Guinness om aftenen, så kommer vi til at tænke på den meget store uddannelsesprogram, som de har i Irland. Hvordan kan vi måske drage nytte af nogle af de erfaringer, de har gjort sig derovre, og bidrage herhjemme til. Herhjemme der har vi en form for modulopbygning, som ikke er særlig kendt ude omkring i lokalforeningerne. Men hvad er egentlig endemålet? Hvad er vores vision for, hvad vi vil med uddannelse af de danske biavlere? Både biavler rent fagligt, men også den foreningsmæssige side af biavlen.